For Arrow. Velkommen til Innovators Club. Rigtig god fornøjelse med dagens episode. Velkommen til dagens afsnit, hvor vi i dag skal snakke noget om containers, Kubernetes og den nye version af infrastrukturen. Vi har samlet et panel af nogle spændende mennesker, der vil kloge sig lidt på sammen med mig. Øh, om at finde ud af lidt omkring, hvad Kubernetes egentlig er, hvad måske også en container er, hvorfor vi har brug for Kubernetes, og øh, hvad der bliver spurgt efter øh, i, øh, af kunderne i, øh, i infrastrukturen i dag. Øh, mit navn er Thijs Andersen Samse, jeg er Technical Business Developer hos Arrow ECS, hvor jeg sidder og arbejder med VMware som er primær fokus for vores cloud provider, og med os i studiet i dag har jeg taget, jeg hedder Robert Jensen, arbejder for VMware Danmark som lead system engineer hos i den business unit, der er i tale hedder Tansu BU'en, men har det fancy navn af Modern Application Business Unit. Så jeg har lidt at gøre med alt, der har et Tansu label på mig. Jeg hedder Jesper Ramsgaard, kommer fra Mental IT og er cloud infrastructure specialist, sidder i vores datacenter-team og laver infrastructure as a service til at levere ud til vores kunder. Jeg hedder Jesper Bært, jeg er solutionarkitekt her hos RSS. Yes. Hvis vi, øh, hvis vi lige starter med at tage lidt hul på emnet, sådan helt nedefra fra en lidt lav indflyvning, øh, så kan vi måske snakke om, øh, hvad en container er. Øh, vi har snakket om det her i rigtig, rigtig, rigtig mange år efterhånden, men, øh, men jeg tror stadigvæk for ligesom at forstå, hvad værdien af det her er, så måske også forstå, øh, hvad den består af, sådan en container, og hvorfor det er, at vi bliver ved med at snakke om det, og hvorfor vi bliver ved med så altså også at lægge nye ting ovenpå, som øh, orkestreringsværktøjer osv. Øh, så Robert, har du et en lille forklaring på, hvad en, hvad en, container jeg, jeg kan det er prøve. Ikke sådan en hos Mærsk, tænker jeg. <laughs> og, det, og, det er ikke sættet en lille forklaring. en hey. uh, container per definition. For det første er det jo en gammel ting. Det er, altså det, vi, har, haft container i rigtig, rigtig mange år. Der, hvor det begyndte at blive populært, var da Docker kom og lavede mere kommerciel ting. Og det er ligesom den iPhone, man har i, sin, øh, i de fleste, der har i deres lomme. Så kom der en app store der. Det gjorde der også lidt hos Docker, og det var lidt det, der gjorde, at containerne pludselig blev, blev meget populære. Men i sådan en helt basale kontekst, så er en container en proces og et filsystem, der er kombineret. Så det er en måde at encapsulere en, en proces. Den proces kan starte flere processer, så det betyder ikke, at den kun køre en proces, men som udgangspunkt er en container i en proces, som man har segmenteret væk fra, fra de andre processer. Mm. Det er sådan nok den, den korte måde at forklare det på. Og for, og for hvordan kan man sige, dem, der ligger og sidder og lytter til det her, hvordan adskiller den sig fra en server? Altså, hvad er det, hvad er det vi har af differencer mellem en, en container og en, og en traditionel server? Altså, den, den helt korte er, hvis man går lidt tilbage, da, da jeg startede i IT, det, så nu kommer der virkelig øh, gamle historier, men øh, der driftede jeg 16 server. De var alle sammen fysiske, og i bund og grund så lå der et par applikationer på hver af dem, øh, fordi det var nogle gang sådan, man gjorde tingene. Øh, den fysiske... Øh, kasse var jo det, der ligesom gjorde, at vi kunne pakketere en applikation. I bund og grund handlede det om at køre en applikation, øh, og så hvor stort er det, det lag udenom, som man så ligesom, øh, pakketterede den ind i. Så fik vi virtuelle maskiner, så begyndte det at være smart at have én applikation per virtuel maskine, fordi nu kunne det, vi, vi lige pludselig lave mange af dem. Nu har vi bare gjort det lag endnu mindre endnu. Så i stedet for at have et operativsystem eller noget fysisk jern, ja, man administrerer, så har man nu per applikation eller per proces. Øh, kun det her filsystem, som man faktisk skal håndtere nedunder. Så det gør den lettere at håndtere. Og så kommer der en masse andre ting omkring den. Den er som udgangspunkt deklarativ, det vil sige, at vi kan definere, sådan her skal den se ud. Den er nem at opdatere. Den er anderledes at opdatere end, end, end VM'er, så nogle vil måske sige, at den er sværere. Men i bund og grund, så kan man administrere flere af dem på en nemmere måde og på en mere struktureret måde. Jeg tror, der er rigtig mange af dem, der sidder og har driftet traditionel infrastruktur, og også den virtualiseringstak, som, som der så senere kom, kom på, øh, som jeg ved ikke om man skal kalde det berøringsangst, men i hvert fald, når de har netop, som du ser, opdatering, hvordan det foregår og, og sådan noget, fordi det har været måske nyt og ukendt territorie for den. Og øh, derfor har det måske også i mange år været sådan, at det er blevet ved snakken omkring container. Men hvor er det, vi ser, at øh, der gør brug af dem? Hvem er det, der er interesseret i at bruge dem her og øh, at, at drive container for at, at, at lave en effektiv, som du selv siger, fordi man kan konsolidere bedre øh, en ny infrastruktur? Altså jeg vil næsten sige alle. Okay. Øhm, når det er sagt, så sidder der rigtig mange i der stadig kigger på deres virtuelle maskiner, og måske ikke helt er klar over, at der er en masse andre i deres virksomhed, der er gået videre og begynder at kigge på container. Det er jo ikke en enten eller. Det er, man skal bruge det rette værktøj til det rette øh, job. Og container kan noget omkring skalering, den kan noget omkring deployment. Vi ser rigtig mange use cases ude i Edge-lokationer, for eksempel, øh, hvor det giver mening på grund af den deployment-metode, den deployment-stabilitet, man kan levere med container, og øh, levere ud til en Edge, hvor man må normalt måske vil være svært ved at drifte en virtuel maskine. Øh, vi ser det til og meget egenudviklet software, meget af det, der kommer, er egenudviklet. Så der sidder nogle udviklere, og det er nemmere for dem lige pludselig at kunne teste ting ved at proppe en container og køre igennem deres pipelines, hvor de både tester og bygger alle de her forskellige teknologier, som, som man måske som infrastruktur man ikke har ikke har haft berøring med endnu, mm. så, men som så man højst sandsynligt kommer til. Mm. Så, så når vi nu har de her container på plads, så vi skal til at bygge og, og skalere og udvikle, og sådan noget. det lyder også til, at vi har brug for noget, noget håndtering af det. Hvordan, hvordan vil vi klare sådan en, en håndtering af en container? Er det der, Kubernetes kommer ind i, i billedet? Kan det være? Altså, Kubernetes kan jo være en af svarene, hmm. men der er mange, og det kommer også an på, hvad er ens use case? Altså, jeg har, jeg har haft kundebesøg, hvor nogen spurgte om, hvordan de kunne levere en, et Kubernetes-kloster til at køre en container. Det giver ikke rigtig mening, kan jeg godt afsløre. Ikke i min verden i hvert fald, så skal man have en meget specifik use case, men selv det antal VM'er eller infrastruktur, man skal lægge ned under for at køre den ene container, giver nok ikke mening. Og vi ser jo kæmpe store virksomheder. Uber er et meget godt eksempel. uber er dem jo aldrig nede. Nu ser vi det jo ikke, fordi det ikke er i Danmark mere, men som udgangspunkt er de jo aldrig nede. Og det, at de kører med container giver dem en mulighed for at køre 24-7. Så Jeg husker stadig under, øh, under corona, hvor øh, var det Sundhed.dk, der lige pludselig var nede i 24 øh, timer, så vi ikke kunne tjekke coronasvar. Altså, det var aldrig gået for Uber. Øh, jeg er helt sikker på, at sundhed.dk sikkert ikke kører container. Det, men det er kun et gæt. Ja, det ved jeg jo ikke. Nej, så, nej det kunne man godt formode måske. Det... Nu nævner du Uber, men vi ved jo også, at der er andre services, som for eksempel film, tje, film streaming tjenester og så videre, som benytter sig af de her microservices, også, øh, som også er containerized i en eller anden form i hvert fald. Øh, men behøver man at være en så stor virksomhed for rent faktisk at og kan bruge det, altså sådan en løsning. Jesper, hvad ser I fra jeres kunder? Hvad efterspørger de, og hvorfor er de interesserede i Kubernetes og Tanzu? Ja, Tanzu er jo så ved at være svar på den her Kubernetes-orgestrering. Men hvad spørger jeres kunder efter? Altså rigtig meget det, vi ser, det er jo software, altså servicehus, øh, som jo er lige så stille begyndt at kommentere deres øh, gamle øh, øh, applikation om til at være container-based, øh, og ligesom begynder at mikrosegmentere den. Ikke så meget, at de ligesom skal flytte hele applikationen på én gang, men at de ligesom lige så stille begynder at tage en servicefunktion ud af applikationen og få den omskrevet til at kan køre i en container, så har du netop det, som Robert siger, at du kan deklarere containeren, du kan fortælle, hvad den skal køre i ekstra antal instanser, og det skal den altid gøre. Hvis en forsvinder, så skal den selv deploye en ny, og alle de ting, der ligger rundt om det. Så hvad skal man sige, rejsen derhen er ikke en, enten eller, kan sagtens være på samme tid med din eksisterende gammeldags applikation, hvis man kan det sådan, og tage de services, som det giver god mening, og skal lave for eksempel login-services eller caching services til visning af dokumenter eller hvad det nu er, der ligesom skal mm. laves om. Så det, så det vi ser at måske, det er faktisk en masse virksomheder, der har nogle, enten egenudviklet software, eller nogle softwarehus, der udvikler til andre, som når de begynder at skal opdatere deres applikationer, eller lave den næste generation af deres applikationer, så tænker de meget mere container så meget mere microservices osv. Og en af grunden til, at de måske tænker det her microservices, det er, at de får fordelen ved, at de kan opdatere mindre bidder af deres applikation, kontra det, at skulle ud og opdatere en helt stor monolit. Der er nogle fordele ved at begynde at bruge de her microservices. Det er, altså, vi, vi kun har de her enkelte lille API, som vi skal ned og ret på, og vi kan begynde at lave noget blue-green testing på det, øh, forskellige deployments ud til, til, til slutbrugerne, og se, hvad er det egentlig for en løsning, der virker bedst. Der giver microservices rigtig god, muligheder øh, mulighed for det. Og så er vi over i container for, det bliver godt. Ja, så udviklerne er allerede i gang med at tænke på en ny måde at lave deres applikationer, og så mere splitte den op i funktioner og så lade de enkelte dele klare, kan man sige, det job, de nu er sat i verden til. Jamen, det giver jo rigtig god mening, og nok også derfor, der er en efterspørgsel. Men som service provider, også i forhold til jeres kunders efterspørgsel, hvad, hvordan bygger I et miljø op, og hvad er det for noget, I tilbyder? Altså, man kan sige, der hvor at de fleste de er i dag, det er, at udviklerne er gået i gang med at lave containerer for deres udviklingsmiljøer, og har ligesom spundet en eller anden docker host op et eller andet sted, hvor de ligesom kan køre containerne i infrastrukturen er ikke helt fuldt med på det niveau, hvor det ligesom kan, kan, altså man kan sige, hvor at udviklingen giver det videre til driften, og infrastrukturen ligesom skal tage over på det. Øh, fordi at, man kan sammenligne lidt med, ligesom i gamle dage, da vi begyndte at visualisere de gamle fysiske server, jamen så stod der en, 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 en enkelt visualiseringshost over i et kosteskab eller et andet sted, og så var det sådan set det, der var. Men, men, i dag er vi jo oppe i et lidt andet niveau, hvor vi gerne vil gerne have noget, noget, high availability, vi vil gerne sørge for, at, hvad skal man sige, at tingene bliver patchet, det bliver opdateret, og de kan gøre det her løbende. Og det er jo så det her, hvor at, at Tanto-portføljen ligesom kommer ind og skal understøtte alle de ting, der ligesom skal hjælpe infrastruktursfolkene med at, at holde applikationen kørende. Så det kunne for eksempel være Tanto Kubernetes Grid, som er hvad skal man sige, ved at være Tanto-variant, som de ligesom håndterer. Det vil sige, de paketerer ligesom Kubernetes på en måde, som, at der er lifecycle rundt om det, Øh, og de har taget nogle valg for dig i forhold til det netværk, og de ting ligesom, der ligger i produktet. Øh, og det er en af de ting, som vi som service øh, kan udbyde øh, igennem Cloud Director, og er ligesom øh, givet ud på en måde, sådan at, hvad skal man sige, kan logge ind i en portal, få et kubernetes ved at trykke på et par øh, taster, og så er de egentlig, har de et kubernetes som de selv kan øh, skalere og udbygge øh, til, til de ressourcer og behov, som de har behov for. Ja, fordi det, som jeg forstår det også, at altså netop som du siger, Tansu er jo en kvalificeret liste af de her komponenter, der ligger, fordi det er en hel infrastruktur stak, som er med til at drive sådan et -kloster. Der er noget netværk, der skal til, der er noget sikkerhed, processerne, der skal styres osv. Så, så den her prækvalificerede ting er også rigtig vigtig. tænker jeg, for at have et, et stabilt driftmiljø, hvor man rent faktisk kan køre de her komponenter. Man kan jo se uh, Kubernetes-ridden som værende værktøjskassen for industriefolket til ligesom at, at komme i gang. Det vil sige, du kan få et, uh, du får egentlig, uh, foræret et Kubernetes-kloster, som er i sig selv uh, high available. Du har nogle uh, controller-noder, som der ligesom sørger for at håndtere selve klosteret. Så har du nogle worker-noder, hvor worker-noder ligesom sørger for at lægge dit workload på det. Uh, og de worker-noder kan du skal, det kan du skal lægge op og ned, som du egentlig um, siger lyster det. Du har et API til at kan sige, jamen, jeg vil gerne have x antal uh, rykker noget ind, hvis at loadet på overstiger x antal procent øh, i en lang given periode, så kan du skalere sk sk kloster op og ned, samtidig med at din container også skal lære op og ned ind i, klosteret. Noget af det, som jeg synes, øh, at vi gør med lige præcis Tanzu Kubernetes Grid-delen, det er jo netop, nu snakker vi før om, at der er nok mange i infrastruktur eller vm at administrator, der ikke har taget Kubernetes til sig. For det er, det er som fundamentalt en svær ting. Det er en distribueret platform. De er som udgangspunkt svære. Det vi gør, det er, at vi tager de constructs, som en VM-administrator kender i dag. Deres storage, deres netværk, deres VM'er. Og så giver vi dem en mulighed for at tage og skære et stykke af ud, og levere det som en Kubernetes-service til deres brugere, til deres slutkunder. Så man behøver som VM-administrator ikke at vide, hvad Kubernetes er. Man, man behøver faktisk ikke forstå det, for at kunne gøre det. Så, og, og hvis man er i tvivl om, hvor svært det er at gøre det, så, så findes et, et godt GitHub-repository, der hedder Kubernetes the Hard Way. Hvis man går ind og kigger på det, og prøver at fuldføre det, så, så er man rimelig hardcore. Det er svært, og vi gør det mere eller mindre klikke det, klikke klik, og så har du et cluster, som som du kan levere til din, til din slutbruger. Så jeg, ved, jeg tænker også, at udfordringen må være, når man så, lad os nu sige, at man har fået stablet det på benene selv, og, og det kører, som du siger, der er mange veje til, til Rom, øh, til ligesom at få den her øh, i luften. Hvad så med lifecycle management? Hvad så, når man skal opdatere, når man skal patche? Hvad hvis der er et eller andet, der ikke spiller sammen lige pludselig, og så står man måske i en lidt ærgerlig situation? Øh, så der er måske vigtigheden også, at man vælger et framework, eller en, en, hvad kan man sige, en opskrift, som allerede er kvalificeret. Og det kommer lidt tilbage til tanken med, at, det er jo egentlig bund og grund af applikationen, vi skal op og køre. Vi er lidt ligeglade med, hvad den kører på. Altså om den kører i native Kubernetes, eller den kører Tanzu, det er, ja, det er ikke det, der er det vigtige for den applikation. Tanto giver bare den her den giver noget for sikkerhed en. og den her tryghed i, at det her, det fungerer bare. Altså, man kan sige, det man ser ud i marken er rigtig meget, at folk, der er gået på Kubernetes, er ligesom startet selv, så de har spundet et par enkelte ubuntu server op, og så er de ligesom installeret Kubernetes, og så er de i den state, det er i. Det vil sige, fra den dag, de installerer den, til at de ligesom får det opdateret, Jamen, der, der, er de ikke helt endnu, fordi du skal håndtere en hel masse ting på bagkanten i forhold til noget virtuelt netværk. Du skal tage nogle valg, du skal ligesom gøre nogle ting for at få kubernetes til at fungere på den her øh, hvad skal man sige, high-available måde. Og det er jo så der, hvor at, hvad skal man sige, Tanto Grid kommer ind og ligesom hjælper dig med det, og ligesom giver en hel masse valg, der er taget på forhånd, altså, hvor, som du ikke skal tage stilling til længere. Det du så også kan sige, få ud af det, det er så også, at du kan i forhold til lifecycle, jamen der slipper du for at skal tænke på, okay, hvilken version er nu kompatibel med de her pakker, om min Ubuntu-version og alle de ting her. Du får ligesom en færdig pakke fra VMware, der siger, okay, jeg vil gerne opgradere til næste version. Den fortæller dig, hvilken version af Ubuntu og Kubernetes den gerne vil opdatere til, og så kan man ligesom trykke videre, og så vil den gøre det for dig. Så det, det i, i min optik, så er det jo det, som der hjælper kunderne i den sidste ende til ligesom at ikke skal tænke på alt det kedelige, og ligesom bare have det gode fra kubernetes -verden. og det er der at VMware vi virkelig kommer til at shine på det produkt, at de leverer. Mm. Jeg tænker også, at, at det egentlig understreger meget godt, at, at det her med Kubernetes, container og sådan noget, det er ikke bare for de store virksomheder, det er altså også for de, for de små. Altså både i det software, at de får leveret, som de selv skal gøre brug af, men måske også noget, som de leverer. Øhm, og der tænker jeg også, at øh, det er vigtigt, kan man sige, at, at de har en infrastruktur, der er forberedt, og også i forhold til, hvis de ikke er, er lad os nu sige, helt basalt mandskab nok øh, i den virksomhed til at drive det. Hvad nu, hvis der så er en, der forlader virksomheden, og øh, hvordan er man så stillet, hvis man ikke har noget, der er bygget på noget standard i en eller anden forstand? Så det er det svært at komme ind og hjælpe dem. Det er ligesom med den der hjemmeskrevet applikation, som kører hele driften, men du ved, ham der har lavet den, han er gået for lang til siden. Hvad gør vi så, øh, og hvor står vi så? Så jeg tænker også, det er vigtigt at tænke den del med ind, ud over sikkerhed, hvilket altid er for alle steder, er super vigtigt at tænke med, men også netop levedygtigheden for applikationen fremadrettet. Når man nu, for eksempel vi nævnte også med, med, sider, som måske ikke er beregnet til at skalere ud af sundhed, det kunne være en af den eller noget af den her stil. Øh, hvis man nu har kunder, som driver deres applikation på deres on-prem infrastruktur, bygget op med en container og kubernetes løsning, men lige pludselig så får de behovet for at skalere den her applikation ud. Lad os sige, at vi antager, at de har bygget den efter alle retningslinjerne og kunstens regler og sådan noget. Det er jo også lidt interessant, også i forhold til jer som service provider, fordi der kan I jo godt komme ind i billedet, uden at de behøver at flytte hele applikationen. Er det ikke sådan? Jo, øh, altså man siger, altså igen i, i den her fede pakke fra, hvad man sige, eller hvem ved der, øh, der ligger der noget, der hedder Mission Control. Så selvom at, altså, det her med at, øh, at have sit on-prem Kubernetes, det kan du sagtens. Du kan også have noget i Azure, du kan også have noget i Google, eller noget ved en cloud provider. Øh, og så kan du ligesom binde det sammen op i, øh, op i en orkestreringsplatform, som, ja, som hedder Danso Mission Control. Ja, jeg tænker, at ordet også dækker det meget, meget godt egentlig, yeah. fordi det er meget specifikt netop, at, at du har det store overblik over, over det her vi kan jo sammenligne lidt med, altså, hvis vi tog de der, de der hypervisor, der stod over i hvad hjørnen, og så man kom lidt videre, så kom V-Center og tog over, du, havde, du fik lige pludselig mange øh, hypervisor hosts, ikke? Og, øh, og, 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 det lidt det, vi ser i dag, det er ligesom admission control måske også, at det er det, der skal være med til at binde det sammen på, øh, på tværs, så du har en ensformig politik til ligesom at håndtere din kubernetes uanset om du ligger ved dig selv eller ude i, i skyen. Robert, Mission Control, vi hører, en god komponent også til, til det. Hvad ligger der i detaljerne omkring det? Skal man have et tanto Kubernetes-grid for at bruge den, eller hvordan ser det ud? Altså, mission Control ser jeg som, som rimelig essentielt, eller i hvert fald de capabilities, den har. Rigtig mange, som vi snakker med, der måske ikke er så erfarne inden for kubernetes verden. de, de tror, at det at få et Kubernetes-kloster, så, så er det helt løst så, så, så er vi færdige. Det var det. Var det. Uh, men det er først, der er når man begynder at komme, fordi du skal, ligesom hvis du har en vis infrastruktur, så skal du have DNS, du skal have noget Active Directory, du skal have en masse forskellige uh, services, der understøtter den infrastruktur, du har. Kubernetes er ikke anderledes. Hvis du har skal du have certifikater ind? Skal du have Search Manager? Skal du have noget overvågning? Så er der måske noget Prometheus. Der er tusind forskellige komponenter, man lige pludselig skal til at vælge, så man bygger sin egen, sit eget snowflake, sin egen infrastruktur. Uh, det, som Tanzu Mission Control kan gøre, det er, at den kan både hjælpe med deployment, både på infrastrukturen øh, lokalt, eller man kan bruge nogle af de øh, service- øh, eller SaaS-offerings, der er ude i public cloud, som for eksempel EQS eller AQS Cluster, så i henholdsvis Amazon eller Azure. Så der kan vi gå ind og deploye og køre lifecycle der. Vi kan faktisk endda restore øh, direkte, så hvis nu man allerede har noget kørende derude, kan man restore til en service provider og sige, hey, nu vil jeg faktisk gerne køre det der, eller til ens eget miljø. Øh, men vi kan også levere policies ovenpå, og det er måske næsten den vigtigste del, fordi det er sådan så, at vi snakker jeg før om App Store. Uh, uh, hvis man har en Android-telefon, så synes man, det er det fedeste. Hvis man har en Apple-telefon, så siger man, jamen, der lærer ikke alt for meget crap på den der Google Store. Og det er lidt det samme, der er derude i, uh, i, i Docker Hub, som er den, den mest kendte offentlig tilgængelige. Der ligger rigtig meget crap derude. Og man vil gerne på en eller anden måde sikre sig for eksempel, at ens bruger ikke bare kan tage at bygge deres egen lille hacker eller bitcoin mining app derhjemme, container, pusse den ud i Docker Hub, og så gå ind på firmaet og så sige, nå, jeg har også GPU'er i den her host, nu skal der sgu mines bitcoin. Så man kan have nogle policies, der, for, der forhindrer sådan nogle ting. Og det kan man lægge med i Mission Control, så det er en automatisk integreret del af det, man deployer. Udover det kan vi også lægge de andre ting ovenpå med Continuous Delivery. Det vil sige, at man peger på et GitHub-repository, hvor man har defineret alle de applikationer, man gerne vil og settings, man gerne vil have på sit Kubernetes-kloster. Så det er sådan en one-click deployment, og så får man et Kubernetes-kloster, der indeholder alle de ting, man vil have. Så hvis det er et testkloster, så kan man måske godt hen for på testting man kører med produktion, så kan man ikke, og man kan heller ikke køre med privilegeret adgang, root-adgang på ens container og andre ting. Så, øh, og det tror jeg er, det bliver den første, største øjenåbner for mange, der starter med Kubernetes, at ja, de starter med at tænke, jamen, nu har vi kubernetes så det er fint, men det er lidt at aflevere det kiste kingdom. Og hvis, hvis man sidder derude og lytter som VM-administrator, så giver man jo ikke øh, SSO-admin til alle sine brugere. Men det er jo faktisk det, man gør med Kubernetes. Øh, så, så det, kræver noget, det kræver noget viden og nogle værktøjer til det. Jeg tænker, at det kræver også nogle nye værktøjer. Nu ser du selv GitHub. Men, men noget af det, som jeg har set i, i forbindelse med, med container og også med, med general uh, infrastrukturens code, der er jo lige begynder vi at bevæge os over i nogle værktøjer, som ligger i hvert fald langt fra den normale system, som måske godt nok kender VMware godt og kender Windows eller Linux godt. Men nu snakker vi Git, vi snakker GitHub, vi snakker repositories øh, og i bund og grund også øh, udviklingsværktøjer, altså VS Code eller andet til at sidde og ved lige holde det her i. Og det er en rigtig stor forandring for rigtig mange øh, almindelige administratorer, der kommer ind og skal til at lære en helt ny verden. De skal på bund og grund til at lære at begynde at programmere. Måske ikke at sidde og kode i, i Node, øh, men, men de skal i hvert fald til at lære værktøjerne igen. Ja, det, vi, kan, vi kan i hvert fald se, at, at, at det stiller nogle nye krav, eller nogle større krav, om ikke andet, til, til dem, der sidder lidt med infrastrukturen, at de også skal vide, hvad der, hvad der foregår rent faktisk. Og, og i hvert fald måske ikke være... Kan man sige, dem der skriver koden eller noget andet, men, men i hvert fald vide, hvad det handler om, og kunne læse noget omkring, øh, hvordan tingene hænger sammen og hvad det gør. Men, men jeg hører også, at det jo heller ikke erstatter helt almindelig planlægning, og du ved, common sense, når, når man designer sine miljøer. Øhm, nu nævnte du bare, det kom lige til at tænke på, med, med netop også sikring af de her hvad kan man sige, nye applikationer. Øhm, er det nødvendigt at tage backup af en container? Det er altid nødvendigt at tage backup af dine data. Uh, altså, man minder man har lyst til at græde rigtig meget. Okay. <laughs> uh, so, men en container i sig selv kan jo have forskellige uh, capabilities. Da man startede med at lave container, så hed det sig alle sammen for stateless. Det vil sige, de indholdte ikke noget data. Det kunne være en webfront end, som man kunne skalere, uh, kan skalere op. Og den havde måske en backend database, der kunne ligge i en container. Den kunne også ligge i en uh, fysisk host eller i en virtuel maskine. Selvfølgelig tager man backup af sin data der. Og man vil også tage backup af sin konfiguration. Så den vil nok ligge i et Git repository, fordi så, så, kan man genskabe alting igen. Nu er der bare sket noget, ligesom dengang, vi startede med virtualisering. Du nævnte det før, Isbjør, at man startede måske med de lavt hængende frugter dengang, og, og kom i gang med og sige, at de her de er ikke så vigtige, så dem kan vi godt starte med at virtualisere. Det samme skete med container. Man tog de lavt hængende frugter og startede med at bruge dem. Men i dag er det ikke, det er ikke unormalt at kunne lave det tilbage sig, eller alle mulige andre stateful services. Og selvfølgelig skal der tages back op af dem. Men de skal nok ikke tages back op på den samme måde, som man gør traditionelt. For en distribueret øh, infrastruktur, lige pludselig skal man man, man skal kigge på sin applikation, og så skal man sige, hvordan tager jeg bedst backup af den her? Og det kan være, der er en database et sted, så det er det den, man tager backup af. Det kan også være, der er et, et filstore et eller andet sted, så tager man backup af det. Øh, så, men, men ja. Så man slipper ikke for at kende sin infrastruktur. Du, kan, du slipper ikke for at kende dine din applikationer. Dine applikationer, ja. man faktisk skal sige, at når man som være administrator så var man måske lidt mere, jamen vi tager backup af en VM, fordi det, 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 det er den laveste fællesnævner, vi ligesom har at gøre med øh, godt med her. Mm. Når det kommer til container, så er du nødt til at tage back op af din data og din, din config. Øh, og hvis man, altså et, et godt link at kigge på er sådan altså noget 12-faktor-app. Øh, det er sådan en, en definition på, hvordan man bygger microservices. Mm. Ja, man kan bygge dem, for der er ikke noget rigtigt eller forkert. Øh, og den definerer meget, hvordan du lægger data og hvordan du, hvordan du designer den. Og det kræver noget mere viden. Vi er, nød, vi er nødt til at lære lidt mere om de applikationer, vi, vi drifter. Og hvis man nu tænker, at man er en helt almindelig virksomhed, som øh, ikke laver sin egen software, men øh, alligevel bliver man måske udfordret på det her, fordi man får leveret noget software, som man så skal køre. Øh, hvor går man hen? Hvad gør man? Øh, et godt bud kan jeg jo sige, det er nok at tage fat i en, en, måske en cloud provider, få dem til at hjælpe med at, at drifte applikationen også. Men derfor så igen, som vi ser, det kræver stadigvæk, at man har nogen forståelse i hvert fald, for der er sikkert en IT-mand et eller andet sted, som gerne vil vide lidt omkring, hvordan det er, det de kører, eller noget andet. Måske ikke helt detaljerne. Er der noget kursusværk, eller nogle andre ting, hvor nogle gode sider, et eller andet, hvor man måske kan blive lidt klogere på det? Jeg ved, der var noget omkring, var øh, det noget container, der var sådan en, en domings-guide, øh, eller noget, som man i hvert fald måske kan starte lidt med, med den del af det. Hvor kommer man hen? Altså, altså, jeg synes, et godt sted at starte, øh, ud over YouTube, <laughs> altså, er altid altså, det, Men øh, vi, har, vi har to, vi har tre, tre sites, som vi som normalt anbefaler. Det ene hedder cube.academy, og det er sådan mere Kubernetes-baseret, container-baseret. Der er nogle forskellige learning paths. Det meste er vist nok gratis derinde, hvis jeg husker rigtigt. Men der kan man gå ind og sige, I har været med om øh, hvordan bygger I en container? Og så tager vi det med til det helt op til Kubernetes. Vi har også en, der hedder Tansu.academy. Vi har købt mange .academy-domænenavn, og, og den er mere baseret på Tantu portføljen af produkter. Der er jo relativt stor, bare så det er sagt. Vi har snakket med et par stykker af dem her. Der er sådan 20-30 forskellige produkter. Og så er der også en, hvis man, hvis man virkelig gerne vil kode, og man bruger spring Framework så er der også en, der hedder Spring.academy. Men det er bare for at nævne, at den også eksisterer. Men uh, Cube.academy er et, er et rigtig godt sted at starte. Så... Jeg Jesper, du nævnte noget omkring GitHub og noget infrastructure, og code. du har også noget kursus, så vidt jeg husker. Jeg har noget kursus på Ansible, som er en af mulighederne for at lave noget infrastructure, altså code. vi holder et fint to-dags kursus, hvor vi også lige kommer rundt om Git og GitHub, fordi det, blev sådan lidt en nødvendighed, når man skulle snakke infrastructure, altså code. så det er i hvert fald også et godt sted at starte. Ja, for så lærer man lidt omkring, hvad, det egentlig hele handler om, og så kan man jo ligesom bygge oven på det, kan man sige, så måske også en meget god idé. Og ellers så, Jesper, tænker jeg, at uh, hos Mentor, der kan man altid henvende sig. Der kan man altid henvende sig, så kan vi tage en snak om, hvad der er behov for, og så ligesom få lavet en rigtig løsning til den given case. Lige vi har jo talt lidt omkring uh, forskellige use cases for, for virksomheder, altså hvordan kommer de ind i det her, hvordan bliver de eksponeret for det, uh, men uh, har du, er der nogen, der har nogle konkrete bud på en use case helt, hvor, hvordan det ser ud at, at komme i gang med det her? Altså, jeg, jeg jeg synes en som, som jeg har brugt det på gange faktisk. Øh, så på Twitter og, øh, og så Martin Thorborg, øh, som de fleste danskere måske kender som øh, gammel UB-stifter. Øh, han er i dag i C CEO må det være i et firma der hedder Dineo, en SaaS service der leverer noget bogholder ting et eller. Andet. Jeg siger det sikkert forkert, men øh, må selv gå ind og google det. Øh, han skrev ud på Twitter: "Gæt hvor mange gange vi opdaterer vores, øh, vores applikation om dagen." Og så fulgte han den op og sagde, I tager fejl 12-15 gange om dagen. Øhm, og så tænker man sådan lidt, åh oh, okay, det er, alligevel, det er alligevel vildt. Øhm, Men hvis man går og kigger på Dineo.dk, så er det en virksomhed, der omsætter for 160 millioner om året. Og de har en applikation. Så deres applikation, der er 150 millioner kroners cash tager de og redeployer 12-15 gange om dagen. Hvis man lige bruger to sekunder på at tænke over det, så er det sådan en, okay, det er alligevel relativt vildt. Hvorfor sidder en CEO og synes, han skal fortælle om det? Det er jo så en endnu, altså det er jo teknisk ting. Uh, uh, og det er fordi, at det er at kunne redeploye sin applikation så mange gange om dagen, betyder, at han tilfører nye features. Han er i stand til at svare på markedet, han er i stand til at fikse boks, han er i stand til at være agil. Uh, og det er noget af det, som nu kender jeg ikke deres infrastruktur og alt sådan noget, men jeg er 100% sikker på, at der helt sikkert er nogle container et eller andet sted, og at den er driftet et eller andet sted, der helt sikkert er en eller anden måde mere agil. Det, der var endnu mere interessant næsten, var at se kommentarsbordet. Antallet af folk, der begyndte at sidde og skrive, det kan vi ikke. Vi er i en farmavirksomhed, vi er reguleret, vi kan ikke, eller vi er en eller anden type virksomhed, vi kan heller ikke. Vi skal have menneskelig kontrol. Men at tage en halvanden hundrede millioner kroners applikation og det rigtige den 12-15 gange om dagen, det vil jeg mene, kræver så meget kontrol, at vi er over, hvad, hvad mennesker normalt kan gøre. Øh, så det, det er ikke at have mindre kontrol og kunne gøre det. Tværtimod, så er vi i den helt anden boldgade. Øh, så det giver, jeg, jeg vil sige, en af de helt store features omkring det, og det er sådan en specifik use case selvfølgelig, det er agiliteten. Og det kan du få på store SAS-applikationer, men det kan du også få på små applikationer. Du får en mulighed for at respondere til dine brugere, på en langt hurtigere og sikrere måde. Det var sådan, at tit, eller altså en anden ting, jeg så en anden tweet, han skrev, det var, når der er fejl, hvad gør I så? Ruller I så tilbage? Nej, vi fik så og ruller en ny version på. Det det, det, det er sådan, man gør. Det er så... Ja, og en af de ting, der er med kontrollen, det er jo netop, at de kan få automatiseret hele processen, så i deres pipeline, jamen der har de lagt test ind, der sørger for, at softwaren er testet, og så i det enkelte tilfælde, der kommer den måske ud med en enkelt fejl, man ikke lige har fået testet for, og så kan man redeploy med en fikset løsning. Så du får en langt større kontrol ved, at det rent faktisk er automatiseret, og en større gennemsigtighed i det også, fordi du kan gå tilbage og se, hvad er det egentlig, der er skrevet, hvad er det, der er lavet, hvor er det, vi har bedt den om at deploye den her løsning hen, og hvem er det, der har pushet den her op til vores repository. Så meget, meget større kontrol, end hvis du begynder at sætte mennesker til at gøre det, fordi mennesker glemmer. Ja, og man kan sige, det er jo meget teknisk svar, vi kommer på det, men vi skal ikke til fejl af, der sidder en CEO på et relativt stort dansk virksomhed, der synes, det her, det giver mening for ham. Øh, og det er helt sikkert ikke den eneste, der gør. Så, øh, så det, er, det synes jeg egentlig er en de helt store værdier omkring at have den måde at arbejde på. Og container, Kubernetes, microservices, alle de her bossord, som vi har siddet og, og, og snakket om her, er noget af det, der muliggør at gøre at det nemmere. Mm. Fordi det betyder ikke, at du ikke kan gøre det med en fysisk server eller med virtuelle maskiner øh, eller hvad man ellers har. Det gør det bare nemmere. Jamen altså, man kan jo sagtens altså, man siger, du behøver ikke lige at være øh, den største kunde, øh, for at skal bruge Kubernetes. Altså, vi har også mindre kunder, som ligesom, øh, hvad skal man siger, har fundet ud af, at, at deres applikation er ikke særlig stor, men, men de skal ligesom deploye den mange gange, til hver enkelt af deres kunder. Og på den måde, så kan de ligesom lave en, en ret hurtig måde, at komme til markedet på, i stedet for at skal deploye nogle VM'er og skal gøre en masse ting, for at få det her op og køre, øh, deployen lukke og lave alle de ting. Så har de ligesom det her Kubernetes, øh, defined template, der ligesom, de ligesom kan skifte nogle navne ud på, deploye det til deres shared Kubernetes-cluster, og så deployer den det hele til den given kunde, og den, de er i luften på øh, ingen i forhold til hvis de selv skulle i gang med at bygge infrastrukturen helt fra bunden af. Så alle de komponenter, der ligesom ligger i Kubernetes også, er, altså load balancers og øh, persistent storage, og alle de ting, der ligesom ligger under, så er det noget, som noget, som udvikleren kan tage stilling til, hvad er det kunden skal bruge, og så kan den overlevere det til driften, de kan deploye det, og så er det ligesom en hurtig måde at komme til at køre på uden at de skal, hvad skal man sige, øh, deploye alt ting helt, for, helt forbundet af. En, en, en ting jeg også ser, hvis vi tager tager ned og, og kigger på, så Kubernetes-delen, som det er underligeligt lag. er også den selvsøgelse, man får. Hvis jeg sidder og tænker tilbage til da jeg sad og driftede infrastruktur på en VMware-platform, hvis jeg skulle have en ny åbnet, så var det en ticket til, til netværksafdelingen, der er som udgangspunkt var fem dage om det. Ja. Så skulle jeg skulle have en ny lune så var den ticket til stortsafdelingen, der er som udgangspunkt på fem dage om det. Og man kunne godt nogle gange gå ned med en og så få det hurtigere. Sidder jeg i en Kubernetes-baseret infrastruktur, så det at få en firewall -port, det er jo 10 linjer yaml hvor jeg går ind og siger, at denne her applikation vil jeg gerne have eksponeret med denne her type service, der nu er en load -balancer, øh, til, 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 til ude, ude det er det. Skal jeg bruge noget storage? Så går jeg ind og definerer og siger, at jeg vil gerne have noget storage. Det her skal være persistent, det skal have de her de capabilities. Værsgo. Det handler om, det handler meget om de her, øh, hvad kalder det, øh, overlevering af ting. Så jeg kan stadigvæk sidde som storage administrator og præsentere med storage op til en kubernetes -lag, og folk sidder og konsumerer det. Det kan sidde som ved administrator og give det ud til min applikationsudvikler eller min Kubernetes-administrator, hvem det er, og sige, I må godt konsumere det her, fordi inden for de guardrails, jeg har sat, så kan I faktisk gøre, hvad I har lyst til. Så, så det, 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 synes jeg er en, en væsentlig ting, og man, det er jo instant at øh, få det. Og det fjerner jo faktisk meget den her ventetid, vi, vi, er vant til, som du selv siger, jamen før så skulle jeg vente fem dage, medmindre jeg havde en pakke pirater sådan i, i skuffen, hvilket man altid havde, fordi så gik der ikke fem dage. Men vi får fjernet al den ventetid, og vi får applikationen ud hurtigere, og så kan vi lave de her 15-20 deployments om dagen, fordi vi bare kan gøre det. Jeg kan ikke lade være at tænke på, at når du nu siger det her med, at jeg tager nogle linjer kode, og så har du nogle firewall-åbninger, løber det ikke koldt ned ad ryggen på en gamle skole i administrator? Altså hvis man lige pludselig giver udviklerne den, den hvad kan man sige, magt i hænderne, at de kan åbne firewall med en linje kode, der er vel ikke nogen, der har mere at skrive ind i nogle steder? Eller hvordan sikrer man så det? Du sagde noget med nogle guardrails. Men det er jo præcis det med guardrails. Vi snakker meget om noget, vi kalder golden path. Golden path er sådan lidt en fast defineret måde, hvor du kan få din kode til produktion. Det betyder ikke, at man skal følge den nødvendigvis, men det er den nemmeste måde. Så så længe man følger den her golden path, der er lagt foran en, så kan man slippe hele vejen igennem. Så det handler jo om, at, at firewall, eller hvad hedder det, sikkerhedsafdelingen siger, at det den her type applikation, så må du godt åbne denne her type service indad til. Nu siger service og ikke nødvendigvis firewall, fordi det kunne være, at jeg, jeg kommer og kommunikerer med HTTPS til en intern service, der kører i det her kloster, fordi det har vi prædefineret. Og det har jeg som udvikler lov til at definere. Når det så er sagt, så synes jeg, at jeg ikke, at en udvikler skal adgang til Kubernetes. Jeg synes, det er en fejl. Jeg synes, det er Kubernetes af infrastrukturlag, Øh, selvfølgelig skal de have adgang og lære og lege og alt sådan noget andet, men det er infrastruktur. Selvom vi snakker om applikationer og alt sådan andet, så er Kubernetes ikke andet end infrastruktur, og det bør være Operations, der har styr på det. Men udviklingen skal kunne levere til det, øh, til det lag på en automatiseret måde, så de skal selvfølgelig kunne definere et eller andet sted og sige, jeg vil have åbnet en, en port til det her, og så skal det ske på den anden side. Men, men jeg synes ikke, det er hvis de skal sidde og, og skrive en hjern-kode til... Men det er jo så også der, hvor, hvor du nævnte tidligere, tror jeg, at øh, man, øh, der er nok nogen i virksomheden, der faktisk allerede sidder med det her. Og hvis man ikke selv har leveret den infrastruktur i virksomheden, eller har nogen udefra til at levere den, øh, jamen øh, så, så er der måske lidt huller i suppen øh, der. Så, så det er bestemt noget, man skal tage og tænke over. Og så skal man jo ikke snakke med, med sine IT-folk, tænker jeg, for at finde ud af, hvor de er henne og, og hvad deres behov er. Det har været super interessant at tage en snak med jer og blive klogere på det her emne, og det håber jeg også, I håber derude, eller har oplevelsen af derude. Så i hvert fald, tusind tak, fordi I deltog i dagens podcast, og tak, fordi I lyttede med. Husk, du kan finde links og mere materiale i podcastens episodebeskrivelse. Tak, fordi du lyttede med. Ha' en skøn dag.